Altså, så du fjernsyn i går aftes? Ja. Langrens skiskytten skal op. Der er altså ikke noget undre sig over, at de nordmænd, de er gode til vintersport. De er jo født med ski på beinene. Så de døbte i en stavkirke? Hvor var du da, Otvar Brog Brakstaden? Otvar, hvem?